måske. Hej, jeg sidder her i bussen på vej hjem fra svømme. Der er forskellige svømmehal. Det er det, vi lige var i skolen. Jeg er lidt ondt i øjnene. Hvorfor er jeg ikke? Mine øjne. Fuck, det sviger mine øjne på grund af det der fucking klor. Ej, det er sådan. Vi er på vej hjem fra Skald svømmehal. Skive. Nej, Skald svømmehal. Ja, det er det her. Kører vi bare lige herude. Jeg har også lige, jeg har tyst dernede, der hvor vi ligger vi jo på vej over til Skald. Jeg sidder bare her og tjener. Johannes, hej! Fuck, man, der ødelægger lige det her crap. Fuck det. Kim rigtig gæld, der er en fejl. Ja, han laver sådan noget. Ej. Fuck. Ej, jeg keder mig. Ej, kan du ikke lige få det der? Kom lige og søg der, men det er ikke lige det, vi se på. Magnus! Magnus! Spurgt! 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 På vej hjem. I fatter fandme ikke noget. Så sidder vi her i bussen. Spurgt! Klart nu, Magnus. Ja. Spurgt! Svaret meget bedre. Og YouTube. Hvem er det, der sidder her? Ja, det er mig. Christian Jeppesen. Ja. Skal du stå her med min kender jeg? Christian Jeppesen. Hey, ja. Svømning. Ja. Jeg har godt hår. Men det går bare ondt i øjnene, når man har lige blevet ude at svømme. Har I det også sådan? Har ondt i øjnene, og jeg har fået klorvand i øjnene? Det har jeg i hvert fald. Det er en baby der. Har YouTube mig kraliseret her? Ja, her. Her i bussen. Bussemanden. Sæt mit hår. Det er hår. Jeg får sådan en krøj, som jeg også sagde før. Vi sidder lige her, og så sidder vi lige her og leger lidt. Og hygger os her i bussen. Filmer du også mig? Jeg har ikke gjort noget. Men det er fucking dejligt. Jeg har ikke gjort noget. Men hvad skal vi lave? Skal vi lade os også snakke om sådan noget? Skal vi se en vits? Skal vi ikke se en vits? Lad Per. Den der lille Per der. Han er ude og købe 10 liter mælk. Og ham der mand der, han sagde, at lille Per. sidder lige derovre. De der, han siger, ja, han sagde til lille Per, de kan du ikke bære lille Per? Jo, siger lille Per. Det er jo let med. Hvad er den fugl, der ikke har et næb? Det er faktisk en sommerfugl. Jeg filmer sgu. Hvad skal vi så finde på? Det ved jeg ikke lige helt. Men vi er lige nu på vej til kønsmæssigt vej til Løgstrup skole. Og så er vi der faktisk bare. Det er vi ikke endnu. Jeg skal bare lige se vand. Kender I tyveri derude? Derude? Ja. Jeg gør det. Kender tyveri. Hvis jeg sidder bag helt alene i isen til motoren, for vi går tyveri, ja. Kender den? Kender også saxofon. Saxofon. Hvad? Vi kommer ud i en skov? Ej.
Hvad sker der på filmen så? Vi kører en skov, men der går lige, vi kører alt for langt nu, hvad sker der? Hvad sker der? Og vi gik lige stå herude i skoven, men der er herude i busken noget. Men nu kommer vi rigtig fart på igen. Jeg sætter bare kameraet, hvis det kan. Det er en klasse, jeg har holdt lige derude. Vi sidder her i en bus her. Ja, en bus. Hvor er det? Vi sidder i en bus her. Det er sådan en skolebus, vi sidder i. Skolebus fra Skals. Ja. Til Løgstrup. Ja, vi sidder her. Vi har lige fundet et eller andet sted, hvor vi kan sætte kamera. Så det er ret fedt. Ja, lige heroppe, lige foran en sæde. Lige her foran sæden, der kan vi se. Ved du godt, de der ting der, man kan se til at putte cigaretter og skrald i. Den har fedt med nu. Lang tid er det for Jeg sidder bare her og hygger mig. Hygger mig det gør totalt. jeg også. Hygger mig totalt. Ja. Jeg sidder rigtig. Søren, du sidder sgu ret i. Helt blank. Så er nu blank. Den er helt blank. Ikke særlig godt. Ej, jeg er dårlig til beatbox, det ved jeg godt. Goddag, Søren. Hører du? Hygger du dig? Filmer! Fuck, mand! Ja, vi sidder her. Ja. Hvad sker der nu? Ja, hvad sker der? Hvad sker der faktisk? Hvad sker der? Ej, nu holder vi igen her. Endelig, så kører vi igen. 2 kilometer til, vi har lyst til fint. Åh, shit, Nancy. Derfor. Jeg får en telefon. Jeg får en telefon. Giv mig den her. Farvel, vi ses. Husk at abonnere og like mig. Christian Broberg. Christian Jeppel og Maggie Mathias.